alle sammen. Og velkommen til den her video. I dag er vi ude på trampolinen. Og det har du sagt. Og den anden video, den fuckede op. Så det er jo bare perfekt. Der kommer musik på nu. Så se. Så musik. 1, 2, 3, 4. Og nu skal han tage os af tomato. Og nu gør du det sejste. Jeg skal lande på benene. Og hvis jeg ikke stopper jeg på YouTube. Nu håber jeg. Det kommer aldrig nogen video ud. Men jeg har stadig 2 minutter mere. Du havde 4. Ja, jeg har 3 med, så jeg har 2 minutter. Sidste håb, drenge. Og 4. Sidste. Kom så til. Ja. Fucking gjorde jeg. Jeg stopper ikke på YouTube. Så. Dun. Jeg stiller lige den her op. Ej, det lugter af lort. Så filmer lige mig. Og så laver et trick. Du får lov til at lave sidste trick. Undskyld, hvis det er nogle kedelige tricks, vi laver. Jeg kan ikke finde ud af det der skrue og halløjse og bagdækker. Så skynd nu det. Sådan der. Kom. Så kom nu. Så du skal bare filme for mig. Jeg vil ikke. Så er du ikke med på videoen. Nej. Vil du ikke være med? Nej. Hvorfor ikke? Jeg får ikke lide. Hold nu kæft, hun lyver. Så lægger jeg ret den video ud, hvor du er med. Så lægger jeg den. Se så, nu filmer jeg dig. Og du så stadig ikke gad være med. Så nu filmer jeg dig, jeg filmer. Så kom nu, du skal komme syn. Det var din skyld, der ikke kommer flere videoer ud. Og klar, hvor ked af det just, hvor mine fans bliver, hvor ked af det bliver. Jeg tror det, hvor ked af det bliver, hvis vi kun laver det her. Så er det derfor, du skal filme mig. Jeg kan ikke lave nogen tricks. Du vil filme mig. Nej. Så gå ned. Jeg vil sige bye bye for den her video. Og det var en rigtig god video. Ej, undskyld. Det var ikke meningen, jeg skulle række det der bandeord. Der kommer lige en ny video. Så I må glæde jer. Ja, I må glæde jer rigtig meget til den her video. Fanden. Farvel. Jamen, hende der. Jeg tænker så, hun gider ikke være med. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Jeg får også sådan lidt af filme. Sådan her. Og undskyld, hvis det her det er lort. Gå væk sådan. Jeg gjorde intet. Du skal filme mig. Du kommer ikke med på flere videoer så. Jamen, jeg kan ikke lave en tro. Så er det
musik på nu. Nu skal vi se nogle tricks, så måske kan... Og jeg kommer til kun at optage 9 eller 8 minutter det her. Oh shit, det er undskyld, kameraet vippet. Jeg kan helt godt ved det. Oh shit, nej, jeg kan ikke. Så nu skal jeg se en af mine tricks. Og det er salto. Så er det værd, du ødelægger filmen, ellers kommer jeg med. Du skal komme og filme mig. Så vil jeg optage lige, når vi har købt for slipper det. Er der musik? Nej, Og vi får lige fikset musik. jeg tror det kommer. Men ja, vi får lige fikset musik. Vi vil have den her video. Den kan ikke være med. Sådan er det bare. Hvis man ikke gider være med, så kommer man ikke på nogen videoer. Men jeg stopper ikke på YouTube. Yay! Jeg stopper ikke på YouTube. Yes. Og det går. Men skal jeg sige farvel for i dag. Det var sådan at sige, hvis jeg farvel. Men der kommer nemlig en hundevideo, hvor der er hunde. Altså, farvel og have det godt.